Ja, det er en sjov måde at få fredagsslik på. Ja, i stedet for at jeg selv står og blander nogle poser, så ringer jeg efter slikreven. Så kommer han med en pose. Slikrev? Ja, det er sådan en firma. Ah, er det rigtigt? Ja, han! Okay. Jeg skal godt have krav. Slikker du rev, hva'? Ja, skal.